Politiseringsprocessen efter 1830, enevældens ophør i 1848 og helstatens opløsning i 1864 er tre centrale og sammenvævede elementer i den danske stats historie i det 19. århundrede. Politiseringsprocessen betegner en proces, hvor stadig større dele af befolkningen mobiliseres og aktiveres som deltagere i landspolitik. I begyndelsen af politiseringsprocessen i 1830'erne var politik i kongeriget domineret af København og af embedsmænd og akademikere. Den politiske deltagelse på landet var begrænset, ligesom de politiske avisers udbredelse var det. Aviserne var et nyt element i den politiske kommunikation, og de var afgørende for, at der blev skabt en politisk offentlighed, der kunne lægge pres på enevælden, der indtil stænderforsamlingernes indførelse i 1831 ikke havde mødt nogen virkelig opposition. Også stænderforsamlingerne var en ny politisk institution, hvor valgte repræsentanter skulle rådgive enevælden. De 4 stænderforsamlinger i Viborg og Roskilde, i Itzehoe i Holsten og Slesvig by i Slesvig blev platform for oppositionen, der udviklede sig til 2 modsatrettede politisk nationale bevægelser. En dansk, der ønskede en dansk nationalstat bestående af kongeriget Danmark og Slesvig, og en slesvig-holstensk bevægelse, der ønskede en selvstændig stat bestående af Slesvig og Holsten. Idealet var, at der skulle være overensstemmelse mellem befolkningens sprog og kultur og den stat, de levede i. Sproget var udtryk for nationaliteten, og det blev derfor det afgørende politiske problem, hvad det ikke havde været tidligere. Begge bevægelser ønskede tillige enevælden afskaffet og en fri forfatning indført. Op gennem 1840'erne skete der en polarisering mellem de 2 bevægelser, som førte til talrige kriser og uroligheder, som enevælden under Christian den 8. ikke kunne dæmme op for, trods flere forsøg på at finde en helstatsløsning. Polariseringen kulminerede i foråret 1848 efter Christian den 8. død i januar. En generel revolutionsbølge i Europa i februar øgede den politiske aktivitet og uro i hele staten. I lyset af omfattende uroligheder i København med massemøder, gadedemonstrationer og politiske manifestationer og en tilsvarende uro i hertugdømmerne, hvor der i marts blev lavet borgervæbninger i flere byer og et egentligt oprør synes under opsejling, valgte den nye konge Frederik den 7. at gøre en ende på den traditionelle helstatspolitik og stille sig på dansk side som konstitutionel monark for en dansk-slesvigsk stat. Krydspresset fra de nationale bevægelser og kongens valg gjorde en ende på enevælden, som havde været styreformen i helstaten siden 1660. Resultatet blev i første omgang treårskrigen fra 1848 til 50 og i anden omgang krigen i 1864, hvor hertugdømmerne gik tabt. For Danmarks vedkommende blev resultatet også en fri forfatning med junigrundloven fra 1849. Det var tanken, at den også skulle have omfattet Slesvig, men det kom aldrig til at ske. Stormagterne havde efter treårskrigen forlangt helstatens genoprettelse, men de politiske modsætninger blokerede alle muligheder for at få staten til at fungere. 1863 havde den danske nationalliberale regering fået nok og fik vedtaget en fælles forfatning for Danmark og Slesvig, som hele tiden havde været deres mål. De vidste, at de dermed ville udløse en krig, og resultatet blev som forventet. I krigen 1864 fik den slesvig-holstenske bevægelse hjælp fra Preussen og Østrig, fordi Holsten siden 1814 havde været medlem af det tyske forbund. Det blev afgørende for det danske nederlag og tabet af både Slesvig og Holsten til de 2 sejrherrer. Tabet af den dansksindede befolkning i Nordslesvig og Tysklands samling i 1870 kom til at præge dansk udenrigspolitik frem til 1914. Politiseringsprocessen fortsatte efter 1864 i den nye nationalstatslige ramme. Når vi når frem til 1880'erne og 1890'erne, kan vi betegne dem som massepolitikkens gennembrudsårtier, som blev præget af markante politiske modsætninger af det, man sidenhen har kaldt forfatningskampen. Hvad det danske samfund angik, kan man i den anden halvdel af det 19. århundrede se de sociale konsekvenser af den økonomiske udvikling. På toppen af landbrugssamfundets sociale og økonomiske rangstige finder man godsejerne. De havde mange ansatte på herregårdene, såvel i driften som i huset. Godsejerne havde en storhedstid med stor velstand, nye istandsatte herregårde og en modernisering af driften. Spisestuen, dagligstuen, havestuen, jagtstuen og storstuen blev tapetseret og fyldt med møbler i fine træsorter. Aristokratisk livsførelse betød omfattende selskabelighed, store middage og ikke mindst jagt. Gårdmandsklassen var omdrejningspunktet i landbrugssamfundets foreningsliv og i andelsbevægelsen. Gårdmændene holdt tjenestefolk
og medhjælper i driften af jord- og dyrehold. Dens velstand symboliseres ved det grundmurede stuehus. Traditionelt hjemmefremstillet tøj og møbler blev skiftet ud med fabriksfremstillede møbler og tøj i urban borgerlig stil. Børnene gik i skole, og det var gårdmændenes sønner, der søgte høj- og landbrugsskoler. Husmanden brugte ikke fremmed arbejdskraft, men arbejdede ofte selv for andre. Det betød, at der var mindre tid til at passe egen jord, og det var sjældent muligt at oparbejde reserver til at investere i ny teknologi. Socialt og økonomisk blev afstanden mellem gårdmænd og husmænd større i perioden. Med de dårligst stillede husmænd delte landarbejderne levevilkår, som lå omkring eksistensminimum. At konen, såvel som børnene, skulle ud at tjene, var en nødvendighed. Befolkningstilvæksten på landet betød også, at udbuddet af arbejdskraft var så stort, at kontantlønnen var forsvindende lille. I de nederste lag af landbrugssamfundet blev skolegang sporadisk, og uddannelsesniveauet følgeligt lavt. I de voksne byer spillede det bedre borgerskab en central rolle. Billedet viser et urbant borgerligt klunkehjem, velhavende og fyldt med arvegods, og datidens moderne møbler. Socialt og økonomisk stod borgerskabet langt over de andre klasser, men det var denne del af borgerskabet, hvis livsstil og livsform var idealt for både gårdmandsklassen og den lavere middelklasse og arbejderne i byen. For den bedre stillede del af arbejderklassen var de materielle forhold gode. Tøj og indretning var borgerligt inspireret, og det havde man råd til. Ofte arbejdede koner og børn også, men der blev sørget for børnenes skolegang. Kvinderne havde dobbeltarbejde, at de også stod for husarbejde og børnepasning, der heller ikke i arbejderhjem opfattedes som mandens arbejdsfelt. Arbejdede de uden for hjemmet, havde de ukvalificerede jobs med rengøring og vask, og de fik de laveste lønninger. Ufaglærte mænd oplevede ofte perioder med arbejdsløshed, som medførte sult for dem selv og deres familier. Kvinderne arbejdede næsten altid, f.eks. som tjenestefolk, og delte arbejderkvindernes kønsbestemte vilkår med endnu ringere løn, end mændene fik. At børnene måtte arbejde var en nødvendighed. Fattigdom var udbredt i byen. På billedet ses en af Københavns mange klunsere, som måske forsøger at finde noget i en skraldespand, der kan sælges. Når vinteren var hård, stoppede arbejdsmulighederne for mange ufaglærte, og i år, hvor tilstrømningen fra landet var særlig intens, var nøden omfattende. Gik det helt galt, endte man på fattiggården, som både betød tab af værdighed og af borgerlige rettigheder. Staten var længe tilbageholdende med at afhjælpe sociale problemer. Den danske stat i det 19. århundrede var en liberal stat. Fattigdom og sult var primært den enkeltes ansvar. Indadtil bestod statens rolle i forhold til samfundsudviklingen i udbygningen af en infrastruktur og en liberal toldpolitik, som muliggjorde den økonomiske modernisering. Efter 1890 blev der foretaget en begrænset afhjælpning af tidens markante sociale problemer med støtteordninger til alderdomsforsørgelse, medlemskab af sygekasser og statsstøtte til oprettelse af husmandsbrug. Støtteordninger var liberale i den forstand, at de skulle tilskynde til en bestemt adfærd, men ikke tage ansvaret fra den enkelte.